Det er en følelse af, at man føler sig god. Man har altid nogen til rådighed. Man kan spørge om hjælp, man kan få hjælp af, man kan reflektere med, man kan undre sig sammen med. Så man er aldrig alene, og det er rigtig vigtigt at understrege, fordi nogen kan jo være bange for at komme et sted hen, hvor man er alene. Og det vil jeg bare sige, det var jeg også, hvor jeg så en helt anden side af det.